Hej, jeg står her med New Balance 890. En helt ny sko fra New Balance, vi lige har fået hjem. Utrolig let, kun 217 gram. Men bestemt ikke en sko, der går på kompromis med stødabsorberingen. Det skyldes det her Revlite i mellemsålen, som er et lettere materiale, der gør, at den ikke vejer så meget. En sko, der er rigtig god, både til den lette og lidt tungere løber, fordi at du netop stadigvæk får en rigtig god stødabsorbering. Super godt fit, som der er i de fleste af New Balances modeller, her i hælen og hen over vristen. Jeg synes, de har også været heldige med designet af denne her 890. Super fed. Også god til fitness og lignende. Sælger vi også rigtig mange. Så er du interesseret i en let sko, du kan bruge til hurtige træningsture, race, men også hvis du skal ud på en lidt længere tur, så vælg denne model.